Hvad så der? Det er rotten her. Og vi skal spille 1v1! Mig. Niklas. Ja. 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 Og vi venter lige på, at han kommer ind, for han har en rigtig god computer. Jeg spiller på en Dell. Ja, ja. Det skal man sgu også have lov til. Ja, ja. Og så kan jeg drikke min Capri. Åh, lækkert. Og når du kommer ind, så skal jeg lige restart, fordi at den er allerede stoppet med opvarmning. Okay, der skal freeze. Har vi ikke skrevet det? Nej, det har vi ikke. Jeg synes, der skal være Infinity Armor. Er du snart inde? Ja. Og hvis I ikke har set Rottens seneste video, hvor han laver et indtryk på den nye Dust 2, så burde I se den. Den var nemlig meget god. Hør ham, det er en klog mand. Står restart game. En sådan der. Let's go. Hej. Sådan der. Og det her det er så kun Dust 2 lang. Så. Okay. Ja, Niklas, han er selve 2, og jeg er... Go, go, go! Boom! Go lane! Det her, det bliver nok... Det skal nok blive en smal sag. Hvordan er du her? Hvordan kommer du? Du gav mig da et chok, mand. Jeg nåede ikke rigtig at skyde mig. Nåede du ikke at skyde? Nej. Nej, jeg gik stik! Det kan være, du skulle fashe ud næste gang. Nu tager jeg global taktikken. Er du klar, Rotten? Og ja, hvis ikke det var, jeg lige så... Jeg står ikke i en eller anden hiss, men... Magic! Dårlig pæne, mand. Boom! That's the bag! That's a goal, man! Flashbang! Oh, yeah. Terrorists win! Flashbang! Boing! Jeg skulle nok til at skyde. Let's go earn our pay! Nu er det only Glock! Throw flashbang! Deploying flashbang! Jeg planter bomben. Fuck! Hvad var det for noget rent spil? Push, push, push. No, no, fuck! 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 That's enough. Magic stick. Push, push, push! Åh, den er lækker, mand. Hvad er det? Hvis jeg bare drikker. Hold nu kæft, mand. Der ligger lige en lille bitte Asimov. Throw en flashbang. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Let's go, let's go, let's go. Flashbang.
flashback. Flashback. Fuck. Deploying flashback. Jeg ikke engang rammer min flash. Throwing flashback. Throwing flashback. Jeg rammer. Au. Flashback. Ja, jeg havde en god idé om, så når du kom frem, så ramte jeg dig i hovedet. Ja, men det gjorde det ikke. Hvad spiller vi til? Vi spiller til, at der er gået 15 16. runder, så skifter vi hold. Så den, der først får 16, vinder. Dobbelt Assi mig op. Assi. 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 Et hoved. Tak for det. Du kan ramme med en granat af der. Hvorfor sigte du ikke efter? Jeg havde ingen granat. Nu køber jeg selvfølgelig en granat. Ramte i foden, og så er den ikke kill. Overhovedet ikke det, jeg gik efter. Og ramte i foden, og så får den ikke kill. Grab your gear, let's go. Ej, heldig. Deploying flashback. Shit. Jeg prøvede en no-scope, da. Nå. Ja. Det kan jeg godt se, du kan godt spørge. Hamster! Det her er det sidste runde, så skifter vi hold. Åh, hvor er der skill flashbang. Flashbang. Vi skifter hold! Okay, det er ikke særlig god en mening der. Nej, så holdt du pointene. Tak. Jeg vinder. Okay, det er fint. Så gør jeg mig bare umage. Det gør jeg også. Lol, havde vi penge? Ej. Ja. Move it, move it. Ja, det er jo. Fuck, mine FPS, de er ikke sjove. Kommer du, eller er du på vej op på taget? Nej, nej. Det er jeg ikke. Og du har så lang tid om at komme? Jeg kunne aldrig finde på det. Nej, det kunne du nemlig ikke. Jeg kunne høre dig! Tag dit nye våben! Ja, det er rigtig grimt. Satan! Det er sjovt, at jeg har sådan en FPS-drop. Lige før det kørte jeg over 100 FPS, nu kører jeg under. Det er ikke sjovt. Nej, jeg tilter snart. Ja, så tilt. Det her, det... Det er ikke for godt, hvis jeg når at lave comeback. Throwing a flashback. Shit.
Ah! Ah, fuck det. RIP! Jeg kunne ikke forstå, at jeg kan ramme. Boom, boom! Hvordan kunne du nu overleve det? Ace! Ace! Oh. Ace! Jeg synes ikke, det er fair, vi har byttet point. Jeg tiller. Så til! Hvad fanden er det sjovt? Til er vi tilbage. Wax. Tilt. Tilt.dk. Hvor højt ligger du på et tiltometer? Hvor langt er du fra at tilt? Sådan helt. No, ej, jeg gider ikke mere. Så tilt. Satan. Ej, lad være med at tilte. Bare du falder ned af din stol og du tilter. Bare bliv på stolen. Er du tilbage? Åh, oh, altså, jeg kommer altså. Lad være med at lade fucking irritere dig! Shit. Jeg ville ønske, jeg ikke havde FPS-drop. Er du klar til at se det syge flash? Ah! Nej. Hvordan kan man simpelthen lave en kammer i? Jeg er fandme heller ikke færden, bare lige. Hvis jeg vinder nu, så er det fandme rip for dig, hva'? Det var også irriterende, at vi byttede point. Hvorfor? Jeg kan heller ikke forstå, hvorfor det var, at vi byttede point. Men selvfølgelig det. Fordi at vi byttede hold. Okay, vi spiller til 20, okay? Til 20? Ja. Det er fair. Det er fair, for så vinder jeg endelig. Man skulle da lige se, om man lige kunne. Undskyld, at jeg lige spyttede. Der er 5 runder endnu, eller 10 runder endnu. What the fuck, a lucky shot. What a lucky shot. Det er lidt. Så sig mine for helvede. No come by I.
What the fuck? Maybe it's time. Så er hun nok ikke engang skadet. Sygt. Hvorfor har jeg på fornemmelsen helt spøjlet, sådan som min ild den er god? Teknisk fejl. Kom til at nægge mig selv. Nej, en mindre teknisk fejl. Jeg vinder! Get troll! Der var det, jeg skulle cheats på, dude. Det er godt også. Mærk til, det var til YouTube, jo, så SV Cheats Get Troll. Jeg troede fandme bare, at vi skulle lave det i vægen, mand. Din... Ej, ja. Ved du hvad? Jeg fik 20, du fik 5, hvis det var, at jeg tæller helt rigtigt. Men tak fordi I så med. Og smid dig, hvis I kunne lide videoen, ellers ses vi i en anden video.